Halløjsa, du skønne menneske. Så er hun her igen med et digt, en magisk digt, en spell, om du vil, hvad du kalder den, det må du selv om. Men til at løfte vores energi her i december, når vi føler os overvældet. Fordi når vi føler os overvældet, så bliver det helt for meget, og så bryder vi sammen, hvis vi lader den køre for langt ud. Men hvis vi derimod lige stopper op og tager en pause og giver os selv lov til rent faktisk at føle overvældelsen. Og jeg ved godt, den ikke er behagelig. Men giver vi os selv lov til at mærke den, sidde med den, rumme med den, så bliver det hele meget nemmere at komme igennem. Så her er et digt, en magisk digt fra min magiske digtsamling, bogen der faktisk er ude nu, og som du kan forudbestille. Og som kommer lige når vi når til det nye år, et eller andet sted mellem jul og nytår, krydser vi fingre for. En spell til overvældelse, til at sætte sig stille ned og trække vejret, og lige rumme en kort stund. At det her det nogle gange bliver for meget, det her liv vi lever, og at det nogle gange bliver for overvældende, og det nogle gange fuldstændig kører op over hovedet på os, og vi bare har lyst til at lægge os under dynen med lukkede øjne og sige, fuck dig, jeg kommer tilbage i morgen. Og det har vi brug for af og til, i stedet for at gå ned med stress. Så tag en dyb vejrtrækning. Giv dig selv lov til lige at lande. Det er for meget. Ikke mere. Råber flere og flere. Stormen raser i det ydre og det indre. Sjælen, det langsomt splindrer. Alting falder for min fod. Det hele er noget rod. Rod jeg ikke kan rumme. Rod der får alt til at summe. Rodet gør mig bange, så jeg bliver fange. Fange i mit eget sind. Lukker aldrig lyset ind. Til jeg bukker under. Livets flamme grunder. Det er for meget. Ikke mere. Altid mit indre skriger. Stopper larmen lige her, som en brise, giver lise. Fra mit kaos rod, fra min krone til min fod. Trækker vejret lige så stille, larmen svinder, rodet med, så jeg føler fred. Pause. Jeg håber, at det giver dig den ro, som vi nogle gange kan have brug for. Den pause, den vejrtrækning. Og jeg har lyst til at tage det efterfølgende digt med, som rent faktisk. Jeg ved, om der er en fejl i bogen. Nå. Tag det efterfølgende digt med, som faktisk hedder pause. Og lige give dig 2 for 1 i dag. Har rart at ligge. Lænde lidt på øjet. Ej, det er for lyst. Lukker det igen. Bliver her i mørket. Med det blide sind. Verdenen kan vente, til den kysser mig igen. Og bare træk vejret. Mærk skuldrene falder ned. Giv plads til dig. Giv lov til dig. Giv plads til at mærke en masse, som du ikke behøver at handle på, eller have en mening om. Giv lov. Giv lov til, at det kan være for meget. Og at du gerne bare må være dig. Jeg håber, du har en fantastisk dag. Ha' det godt, til vi ses.